reelt har lige muligheder for etniske minoritetskvinder i Danmark? Der er helt givet, så er der ubevidst bias, når vi står i en ansættelsessituation. Man har lavet en undersøgelse, jeg mener det var arbejdsformidlingen i Kolding, til de ansattes overraskelse, fordi de ansætter jo også folk, som skal sidde og arbejde i arbejdsformidlingen i Kolding, og de blev virkelig overrasket over, at de selv rent faktisk diskriminerede. De diskriminerede på køn, på etnicitet og på alder. De var virkelig overraskede, og det viser bare, at vi bliver nødt til at være meget bevidste omkring, at der foregår diskrimination, selvom man ikke engang ønsker at diskriminere. Så jeg tror, at det vi skal, det er noget meget simpelt. Nogle gange så er store problemer, de kan godt løses. Og det vi kunne gøre, det var, at vi siger, jamen, når vi har en bunke af ansøgere, jamen så fjerner vi oplysninger omkring alder, vi fjerner oplysninger omkring køn, navne, etnicitet, sådan så, at man ikke bliver fravalgt på forhånd. Så der er en reel vurdering af de ansøgninger, der ligger i bunken. Og så fair nok, på et eller andet tidspunkt, så bliver vi nødt til ligesom, om ikke andet så senest til jobsamtale og se, okay, det her det var så en, der hedder Lisa, og det var så en, der hedder Morten. Men at man alligevel, at man bliver ikke fravalgt, frasorteret, inden man overhovedet er kommet ind ad døren.